sker der? Hallo? Ja, goddag. Har du flere af de der sjældne Nike Panda-sko? Sjældne? Det her, det er ikke Sportsmaster, det er Takeoff, men du kan komme forbi, hvis du har lyst. Det er Brinks. Det er Jytte. Mit barnbarn ønsker sig de der Yeezy. Ved du, om de er gode at gå i? Jeg ved ikke, om de er gode, men du er velkommen til at komme ned og prøve. Hvad sker der? Ja? Du snakker med Thomas inden for telefonnet. Jeg vil bare lige høre dig om... Velkommen til Takeoff Sneaker Shopping. Mit navn er Tony, og i dag har vi besøg af en af Danmarks mest streamede kunstnere, Franco. Yes, my bro. De har ikke de der OG's, som jeg har. Nej, kig ikke på den de der fra Wallace. Shuf de her. Ja. Bro, det her, det er You Never Walk Alone, ikke? Det her, You Walk Alone. Ja, vi skal snakke lidt om hans karriere, hvad sneakers betyder for ham, og forhåbentlig så kan vi også finde et par sko til ham til sidst. Det vi er her for. Lad os gøre det. Det vi er her for. Noget jeg har lagt mærke til, det er, at du går i meget forskellige tøj. Altså den ene dag kan du have et Nike tracksuit på, Louis Vuitton og Prada, den anden dag, den tredje, baggy bukser og en Supreme hoodie. Det er ret svært at sige, hvordan din stil er, ja, så egentlig. Hvordan vil du selv forklare den? Jamen, jeg tror, du bedømmer det meget ud fra de Instagram billeder, ja, ja. Der er, og der smider man det på, kan man sige. Ja. Men fange mig 6 dage om ugen, så er det et tracksuit, der lige har taget mærkerne af, ja. Og et par sorte, behagelige sko, mm. som også er ude at gå for første gang. Men hvad er frisk tøj for dig, så? Frisk det er helt tøj? Nyt nej, i hvert fald, altså, ikke? Frisk tøj for mig er selvfølgelig det nyt. Det skal være føles som om, nu tager jeg den på, bro, og så kan I tage det på efter. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Der sætter standard. Jeg tager den på, og så kan I tage det på efter. Det føler ja. Jeg. Hvad hedder det? Og sådan har jeg altid følt med, ja. Med tingene. Hvor jeg kommer fra, så har vi what a dose for what a dose. Forstår ja. Du, hvad jeg mener? Det vil sige, hvis du ikke var frisk, så var du ikke frisk. Okay. så har du ikke taletid. Så lad ja. Mig snakke. Hvis ja. Du ikke var frisk, så er det var hele essensen ja. I det, man lavede, du ved, da man var young gun og prøvede at komme op. Det hele essensen var at være frisk. Du ved, de her Air Force eller Air Max, det, mm. det var jul, før vi fik jul. Ja. Giver det mening? Ja. Så du ved, det var ligesom introduktionen, du ved. Jeg vil ikke engang smide de her på, selvom jeg har de blå her. Jeg vil ikke engang smide de her på nu, fordi jeg føler, at den er dræbt. Kig på enhver Instagrammers, bloggers ja. Side, så er der et eller andet sko, et eller andet billede af de her på Mykonos, ja. Eller et eller andet. Forstår du, hvad jeg mener? Er det blevet for mainstream for dig? Det er det, det er det. Men så vil jeg hellere pulle dem frem til næste sommer, eller om to sommer, med ja. Et eller andet blot Nike tracksuit, eller et eller andet. Ja. Og sådan kan jeg godt lide at gøre det, men, ja. men stil for mig, det, jeg ved det ikke, det er blevet, det er en følelse. Jeg tror, det er bare det er den der friske følelse. Helt klart. Det behøver sikkert at være dyrt, det behøver sikkert at være fancy. Bare man bærer det, ikke? Det, ja. det er ikke det, der skal bære dig, du ved. Men det kan måske få det rum, du skal ind til, ved, lad os antage, du skal ind til et møde, give dig den selvtid, at du lige kommer ud med nogle ekstra digits på, ja. Ja, ja. På forhandlingen. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ikke? Og du ved, det er sådan nogle ting, ikke? Ja. Og det giver dig bare det der ekstra kick, ikke? I hvert fald, så kan man altid finde Branko i et fresh fit, når man ser ham. Altid. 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 Yes. Flere gange om dagen også. Ja. Franco, du har lavet musik i mere end 10 år nu. Yes. Når du kigger ud på det andet danske musik, der bliver lavet, kan du så se, at du har inspireret nogen? Selvfølgelig kan man det, men på en fed måde. Jeg synes, musik er på vej et godt sted hen. Ja. Forstår mig ret, altså det er blevet den der grænse mellem den dør, vi skulle sparke ind, ligesom, da vi startede, den der urban og den mainstream-branche, den der grænse imellem er ligesom fjernet. Der er ikke de der lag mere, kan man sige, på samme måde, som der var, da vi skulle komme ind og ligesom sætte os på nogle ting og ligesom skabe en ny lyd. Vi har åbnet en vej op for andre. Lige præcis. Ja. Når det er sagt, så synes jeg også, at jeg har gjort det så længe, at måske dem, der inspirerede mig, måske også allerede nu har inspireret andre. Mm. Giver det mening? Ja. Du ved, det går så hurtigt. Både med musik og med stil og sådan ja. Noget. Så det ligger bare meget naturligt i mig at lave noget, der er originalt. Du ja. Jeg laver det, jeg kan lide at lave heldigvis. Efter 10 år, så kan jeg hårdt arbejde, har jeg den frihed, jeg kan lave ja. Det. Altså, jeg kan lide at lave, ja. Også i studiet. Ja. Og så bliver det måske den ene dag den slags musik, og den anden dag den. Men det synes jeg er fedt. Jeg kan godt lide at teste mig selv af, ikke? Ja. Og prøve nye ting. Ja. Ja. Er der nogen af dem, som du arbejder sammen med, du føler har et bedre sneaker game, end du har? Nej. Nej?
Ikke i Danmark. Det jeg har også, altså du har fortalt om, hvad så kan det være, at de har de nyeste og mest populære, eller de nyeste, du ved, de her Off-Whites eller et eller andet. Men du har nogle af de OG's, men de har ikke, de har ikke, de har ikke, de har ikke de der OG's, som jeg har. Nej. Kig ikke på den de der fra Wallace. Shuf de her. Ja. Og det her, det er You Never Walk Alone, ikke? Det her You Walk Alone. Ja. Du ser aldrig nogen gode ved siden af dig med de her. Okay? Helt klart, helt klart. Jamen, jeg så også, at tilbage i marts, der spillede en af UK's største rapper, Hedy One. Hvordan gik det til, at du lige pludselig skulle spille der? Altså mig og Hedy, vi har linket, og faktisk, han er en af dem, vi er rigtig cool med. Han er også, du ved, som os, du ved, der er ikke så meget fis, men man er nede på jorden, du ved, fokuseret og bare ydmyg godt menneske. Mm. Og så er han også en sindssyg rapper, det er ikke nogen hemmelighed. Helt klart. Men du ved, det er meget naturligt forhold, vi havde med Hedy, og så var det sådan ligesom, jo, når jeg er i London, jeg, det er dig, jeg ringer til, du ved, og når du er i Danmark, giv mig et kald, og så var det sådan meget spontant. Så ramte han bare lige en besked, bro, jeg skal spille i Pumpehus, så kommer du. Og så tænker jeg bare, jeg kommer bare og hænger lidt ud, og så sagde han til mig, vil du ikke komme op og spille et nummer, bare sådan midt i koncert? Ja. Så jo, der er ikke noget der. DJ'en gik ind og downloadede et track, og så gik vi op og lukkede lortet ned. Så det er meget fedt, også for mig selv, når jeg er ude at spille og have nogle gæster med, som lige pludselig dukker op. Ja. Men jo, det var en fed oplevelse. Så fik vi også lavet et track sammen den dag. Ja, jeg skulle lige til at spørge, kan vi forvente noget fra UK, der kommer ind sammen med dig også? Der er masser, vi laver masser med dem fra UK lige nu. De er virkelig tunge i hele musikbranchen, altså på verdensplan. Ja. De gør det virkelig godt. Men der er i hvert fald også noget med Hedy på vej. Ja. Sindssygt track. Hvornår kan vi vente, at Barber Business 3.0 kommer ud? Jeg synes, du har teaset i lang tid med, at det kommer snart. Jeg ved det. Lad mig sige så meget, at jeg kan love jer for, at det kommer i 24. Fedt. Og det lukker. Det er det sygeste album, vi nogensinde har lavet. Og det er også derfor, jeg føler også, at det er ikke så meget for min egen skyld, men også for folk derude, der har lyttet med nu i 10 år. Og det er det sidste album med trilogien. Der er ikke nogen deadline. Nej. Deadline er der, når jeg kan mærke det. Helt klart. Og det kan altid blive bedre. Man skal også passe på, at man ikke trækker den for langt. Men den er der snart. Fedt. Og du ved, 100, den er der snart. Det bliver godt. Det er noget helt andet. Ja, det glæder jeg til. Andet. Skal vi finde noget til dig, Branko? Ja, tak. Lidt til dig, lidt til familien måske. Ja, tak. Jamen, der er masser af guf, jo. Ja. Jeg bliver nødt til at tage de her. Ja, til PlayStation. Jeg bliver nødt til at tage de her. Jeg har aldrig set dem i butikken i min størrelse før. Nej. Jeg skal have den her. Det er virkelig en if you know, you know sko, er det ikke? Ja, den der vi skal have. Jeg har aldrig en PlayStation, da jeg var lille. Nej. Men skoen er nok for mig. Ja. Den har en betydning for dig. Den har en betydning for mig. Fedt. Dem tager vi. Så skal vi have noget til børnene også. Ja. Er det lidt Jordans, lidt Dunks måske? Nogle Dunks, tænker jeg. Mm. Så nogle til den helt lille, nogle bløde. Ja. Hvad er det? De der mint. Ja. Det er min 40. Mm. Så er der i hvert fald en, der bliver glad. Det håber jeg. Tiffany's 45. Ja. Solid. Vi snakker også lidt off-camera om Air Max 95'er. Ja. Det har været en særlig sko for dig også. 95'erne er den rigtige OG-sko for mig. Mm. Det var de første sko, du ved, hvor jeg fik kærlighed til sko. Okay. 95'er og 97'er. Ja. Silver Bullet, eller hvad de kalder dem. Ja, præcis. De OG's. Det var dem, de havde. De ældre på bloggen. Ja. Så vi tænkte, hvad det her for nogle sko, du ved. Så det var de seje sko her? Det var de der originals. Ja, ja, ja. Før Nelly begyndte at synge om Air Force, og alle ville have Air Force, og prisen den steg. Ja. Så var det de her. Så var den der. Det var ude i regnen. De er rigtig gode til alt vejr. Mm. Smed de her på nu, jamen, og så et Noctua-sæt, og så er jeg jo helt... Det ser stil ud. Så er det fuld hype-beast, ikke? Jeg vil hellere køre de helt gamle. Så vil jeg hellere køre de helt gamle originals. Ja. Men de er fede. Ja, det er lige det her, det er så detaljer med snorene. Det er fede. Især de her pink. Mm. Giver lidt ekstra. Hvad med Jordan 4? Der er jo, den her, den hedder Pure Money. Jeg har købt mange af dem, og jeg har haft sådan et forhold til dem, du ved. Jeg er en tung fyr i forvejen, du ved. Okay. 120 kilo ren muskel. Du skal have de store sko. Ren muskel. Det er vigtigt, at lægge vægt på. 120 kilo ren muskel. Så når jeg har de her på, du ved, det er der lige 5 kilo ekstra på muskelmassen, du ved. Men jeg kan godt smide dem på en god sommerdag. Mm. Så plejer jeg at smide de her, men helst i udlandet. Ja. Der går for meget basketball i den på Islands Brygge, hvis okay. Det bringes i de her. men jo. $63,800. Shit, I thought we was friends, man. We are. Okay.
20. Ses. Vi fik fundet en masse sko til dig, Branko. Håber du kan lide dem. Der kommer snart nyt musik. Hold øje med det. Så tak fordi I så med. Hvad kalder vi de her sko? You never walk alone. You always walk alone. You always walk alone. Læg TV ud. Tak for i dag.